Høsefisken, visgruppen og geden Grum. Kusine Lene fangede den første. Kort tid efter fangede Benny den anden. Og efter uendelig lang tid fangede Palle den tredje. Så begyndte det at gå stærkt, og de opgav at holde redde på rækkefølgen. Det betød heller ikke så meget, hvad det var for nogle fisk, men antallet havde de helt styr på. De havde hver deres spand til fangsten og der var kontant afregning, når de kom hjem til Bennys bedste. Uanset størrelsen betalte hun 25 øre per styk. Og det er ligegyldigt, hvilken slags det var. Hendes kødhakkemaskine gjorde ikke forskel på hverken skaller, arbor eller brasener, såvel som den kværnede både skrupper, ål og geder. Og ud af kødhakkeren, hvis motor i sommerferien hed Benny, kom der de dejligste fiskefrikadeller, man kunne tænke sig altid med remoulade og citron på råbrød. Hvilket var rigtig fint, hvis man hed Palle og havde en mor, der ikke kunne fordrage fiskefrikadeller, der var lavet af fisk, fanget i fersk eller brak vand, og som kun ville have fjordfisk i sit køkken. Ål tog hun allernådigst imod, hvis de først havde gået i frisk vand en uges tid. Så smager de ikke så meget af mudder, plejede hun at sige, og det gjorde fisk fra tørvegravene, årene, slusen og vin altid. Heldigt, at Bennys bedste var nærmeste nabo til Palles familie, og til en enhver tid var aftager af friske fisk. Og så inviterede hun bagefter fiskerne på fiskefrikadeller, med remoulade og citron, på rugbrød. Til gengæld var Palles mor altid klar til at smøre en madpakke til fiskerne, og en sodavand skulle de da heller ikke mangle. Nu var det tid både til madpakker og sodavand. Kusine Lene havde valgt en citronvand, Benny en jolly, og Palle sværgede til aprikos. Dem fra Morsø Bryghus var bedst. Vi så lige, de kunne være fri for, at de irriterende salingunger kom til slusen i dag, så tegnede det til at blive en rigtig god fisketur. Status lige nu var dødt løb. Lene, otte abborre og en lille skald. Faktisk den mindste, hun nogensinde havde hævet op. Tøsefisk, sagde Benny. Men Lene var da heldigvis ligeglad, sagde hun, og rakte tung. Benny, fem abborre, tre skaller og en ål. Palle, seks abborre, to skaller og en visgruppe. Pling! Så var Benny fri for at tænke på, om han kunne drikke resten af sin jolly. Glasgård sprøjtede over i Lene og Palles madkasser, og brunt cola skummede ud over græsset, der hvor de sad. Den runde sten fortsatte brummende forbi Bennys næse og videre ud mod Sønderlem Vi, hvor den landede i tagrørene med et plump. Et par grækkender rappede fornærmet, forlod deres rædder og gik på vingerne i en bue op over pumpehuset og ud over Venø Bugt. Overrumlingen var total. Ingen af de tre fiskere fra Eising siden af slusen havde andet urod. Men nu kom slangebøsserne frem, og den nye hemmelige ammunition blev lagt i læderlappen. Stålkugler, 15 mm i diameter, blanke og faktisk dødsens farlige. Palles storebror havde skaffet dem på sit arbejde hos produkthandleren. Det var kugler fra et kugleleje til en lastbil. De skød hårdere og var betydeligt mere præcise end selv de rundeste sten. Der var intet at se på Salling siden af slusen. Sniskytten måtte enten gemme sig godt, eller være forduftet efter sin fuld træffer. Feje, fjols, kom frit frem, så vi kan se de grimme salingfjæs. Palle's Pallets kusine Lene, der var fra Skive og snakkede fint, kunne betydeligt mere end sit fadervor, når det tog hende. Lige nu var hun kun ved at varme op. Salling skid. Du skal få smage vores stålkugler. Vi kommer og døber dig i slussen. Du kan bare vente dig, din elendige tokkenok. nok. Et kvarters æder og forbandelser fra de tre fiskere gav intet resultat. Den dænksede lusede salingbo var selvfølgelig bare kørt hjem til sin mor for at patte, og de kunne lige så godt give sig til at fiske igen. For en sikkerheds skyld gik de et par hundrede meter længere ud mod vigen. Her plejede der at være for vådt over på den anden side af slusen til, at der var salingbord, og der var ingen træer, de kunne gemme sig i, de kujoner. De rikkede deres bambustinger til igen med orm som maden på krogen og med prop og bly. Efter en halv times tid, hvor der skete absolut ingenting, begyndte Benny og Palle at fange græshopper af bare kedsomhed. Lene bestemte sig for at prøve noget andet. Græshoppefangst havde aldrig sagt hende noget, så hun greb tøsefisken fra spanden, dunkede den i nakken med knivskæftet og satte den på et 40 cm forfang som maden. Trækrogen satte hun lige bag ved gældelåget. Krogen skulle gå ind under rygbenet på skallen, så den ikke så nemt faldt af i kastet. Der var måske mulighed for at fange en gede. Her hvor der var masser af siv, satte Lene på, at hun ikke skulle fiske så dybt, så hun lod proppen sidde lige over forfanget, hun lavede et prøvekast for at se, om skallen flød ovenpå. Det gjorde den, så hun hævde den ind igen. Svømmeblæren måtte punkteres. Hun stak et par huller i skallen med sin kniv, så den kunne synke. Giden grum vejede 12 kilo og var over en meter lang. En ordentlig klippert med gule og grønne marmoreringer og et gab på størrelse med en ladeport. De indadvendte, sylespidse sad i rækker på kæften på den, helt ind på ganen, og var designet til ikke at give slip, når først et bytte var slut. Var man en skalle, en arbor, en frø, en tusse, en elling eller en vandrøtte, så gjorde man bedst i at gøre sig usynlig, når det var grums spisetid. Og det var det nu. Den lille skalle, som Lene brugte som avn, sad godt fast på forfanget og kunne ikke slippe væk. Desuden var den jo ikke mere levende, men det troede grum Nå, de er sikkert for doven til at æde i dag, tænkte Lene og plumpede sit avn i vandet. Kun en meter fra bredens siv. Hun fulgte den spejlblanke skal, mens den sank ned med hovedet først. Men hun tog fejl. En guldgrøn, glinsende torpedo skød op så hurtigt, at hun knap nok kunne nå at se det, før proppen forsvandt, og snøren stod spændt som en flitsbuestreng. Benny og Palle kom ilende til, havde fået dem til at holde inde med græs op fangsten. De to drenge havde selvfølgelig masser af gode råd til, hvordan Lene nu skulle gebære sig. Vent 10 sekunder og giv den så et ordentligt modhug. Det var det klassiske gedefiskerråd, som både Benny og Palle sværede til. Lene fulgte rådet og svang et øjeblik senere den gede på land, som skulle blive sommerens rekordfangst. Hold da op, den har slugt både avn og forfang og prop, han har godt nok været sulten, den grove æder. Lene blev nødt til at skære snøren over. Det var helt umuligt at vriste noget som helst ud af Grums store gab. Hun tog kæmpen med hen til en hegnspæl og klaskede dens hoved mod pælen et par gange. Det døde den af. Geden Grums første og sidste cykeltur for at gik på tværs af Lenes bagagebær. Bennys bedste var vældig begejstret for fiskene, Lene fik to kroner og 50 øre for den samlede fangst. Ti fisk i alt havde hun hævet i land. Tøsefisken, som Bennys bedste hævde ud af maven på grum, talte nemlig også med. Men for vandrotten, som hun til lige fandt derinde, vankede der ingen betaling.